Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en video. Og mit navn er Christian, og det her er Christians film. I dag der laver jeg endnu en video om coronavirus, den her covid-19, der er udbrudt lige nu i hele verden. Grænserne er lukket her i Danmark, og hele samfundet er lukket ned. Hele Danmark er lukket ned, har Mette Frederiksen jo sagt på pressemøder flere gange. Og sidste gang der fortalte jeg om, at coronavirus den der var kommet fra Kina og var kommet sådan der omkring nytåret. I kan tjekke sådan deroppe i kortet, den tidlige video. Og nu der vil jeg forklare min personlige holdning og sådan hvad der måske kommer til at ske, og hvordan det samfundet sådan der kommer til at se ud. Første ting er, at de her tiltag her den 4. april, der træder der et nyt tiltag i kraft om, at man ikke må mødes med en 10 personer, mere end 2 personer. Og Danmark åbner jo op igen den 13. har hun jo sagt på et pressemøde, det blev forlænget. Og det ved jo I, fordi I har jo set min onsdagsnyhed, som kommer hver onsdag. Og de her coronavirus-videoer, de kommer hver anden mandag. I kan vel nok regne det ud. Det træder kraft den 4. april, de her tiltag. Og Danmark åbner op den 13. Sådan forløbet åbner den op den 13. Skal man nå lige at vende sig til det, og så åbner Danmark op. Hvor meget giver det egentlig mening? Plus, det ville heller ikke være særlig smart, hvis nu det ikke har toppet nu, og så man åbner Danmark op igen der den 13. Så ville der bare komme et udbrud, tror jeg. Jeg er ikke 100% sikker, men det tror jeg bare, at det scenarie, vi vil se, hvis nu man åbner Danmark op den 13. Og Danmark ikke sådan har toppet nu, så ville der bare komme en stigning af smittespredning. Og ja, jeg tror nok, det bliver forlænget igen til efter den 13. Måske med 2 uger mere. Og der er faktisk nogle forskere, der sådan der har talt om, at det muligvis er over 60% af Danmarks befolkning, der skal have det, før vi skal åbne det op. Det er fandme mange. Undskyld, jeg batter. Nu bliver jeg sikkert demonetized, selvom jeg ikke tjener penge. Fuck, der blev jeg det. Det var det for den her lille korte update. Og husk, se min onsdagsnyheder hver onsdag og de her videoer hver anden mandag. What we do here is go back.